Den nye Grandscenic fuldender sin serie. Den er indbegrebet af en familiebil. Den fås både med 5 sæder og 7 sæder. Den nye Grandscenic har et genialt modulopbygget design, der giver en kabineatmosfære, der matcher den moderne families behov optimalt. Konturerne på det nye Grandscenic er ren bølgende elegance. Med en smuk udformet karosseriside og en unik bagsektion. Den nye Grandscenic viderefører seriens markante stil med de C-formede forlygter, der er udstyret med LED-teknologien Pure Vision. De lodrette baglygter med 3D-effekt er oplyst døgnet rundt og har et andet design end de lodrette lygter på den nye Scenic. Tagrælingen i mat aluminium giver bilen et ekstra strejf af raffinement. Ligesom den korte version er den udstyret med 20-tommers fælge som standard, samt totonet karosseri. Den nye Grandscenic måler 4,63 meter og er dermed 24 cm længere end den nye Scenic. Modellerne har samme bredde, 1,86 meter, og højde 1,66 meter. Den længere akselafstand på 2,80 meter giver modellen et robust og velafbalanceret look. Den nye Grandscenic giver mulighed for at vælge mellem to benzinmotorer, Energy TCE 115 og 130, der begge udmærker sig ved et optimalt forhold mellem effekt og brændstofforbrug samt lavere driftsomkostninger. Der kan vælges mellem 5 dieselmotorer. Herunder en elektrisk Hybrid Assist dieselmotor Energy DCI 110. De forskellige manuelle og automatiske EC-gearkasser er de samme som i den nye Scenic. Alle motorer har eco-tilstand og stop-and-start-system. Ligesom den nye Scenic er den nye Grandscenic udstyret med masser af kørselshjælpemidler. De aktiveres og konfigureres via Arling 2 multifunktionsskærmen. Læs mere om kørselshjælpemidlerne på nettet ved at se videoerne om den nye Scenic. Den nye Grandscenic fås med forskelligt udstyr, alt efter hvilket land den sælges i, og i forskellige versioner. Lanceringsfarven er minkbrun, som er tilknyttet den lange version.